pædagoguddannelsen, der er der rigtig meget gruppearbejde, men det er også fordi, at man skal ud og være en del af en personalegruppe, så jeg synes, det er rigtig godt. Jeg hedder Lena, og jeg læser på pædagoguddannelsen Sydhavn. Jeg har valgt UCC Sydhavn, fordi at det er det gamle socialpædagogiske seminarium, som jeg synes er rigtig spændende at arbejde inden for det felt, så det er derfor, jeg har valgt det. Altså vores lærere herude, de fleste de har pædagogisk baggrund, altså enten som pædagoger eller også socialrådgiver. Og det gør også, at det er rigtig inspirerende at høre på i undervisningen, fordi de har noget erfaring med det også. Undervisningen foregår ofte sådan, altså i klasserne, hvor lærerne holder oplæg, og vi har også meget gruppearbejde, og så har vi også selvstændigt studiearbejde. Så går den ind og kobler du på en af de her sange her, eller musik? Altså at være i praktik, det hænger rigtig godt sammen med det, hvad man lærer inde på studiet. Man kommer ud og får afprøvet nogle teorier. Jeg har været i to praktikker. Den første praktik var specialinstitution for børn med autisme, og så den anden praktik, det var fritidshjem. For eksempel i min anden praktik, hvor jeg var i fritidshjem, der arbejdede jeg meget med anerkendende pædagogik, som er noget, vi også har haft herinde på studiet i teoriundervisning. Så det var noget, jeg kom ud og fik afprøvet og kunne reflektere over det. Og sådan. Så det har været rigtig godt.